I denne her video vil vi bestemme ekstreme og monotoniforhold for en funktion, og vi bruger den her lille opgave til at vise det. Da vi har altså den her funktion, og så har vi tre små opgaver: bestemme f mærke af x, og bestemme monotoniforhold og ekstreme. Så vi bruger den her funktion. Jeg har allerede skrevet den ind i Mabel, og I kan se her, den står her. Og så har jeg skrevet f af x kolon lige med, for at få den defineret. Så husk at skrive kolon lige med. Trykker jeg enter. Det betyder, at nu ved Mabel, hvis jeg skriver f af x, så er det den her funktion, jeg taler om. Det jeg kan gøre til at starte med, det er, at jeg kan differentiere funktionen. Så f mærke af x. Så kan Mabel differentiere den for os. Læg mærke til det lille mærke, der sidder her. Det er den tast lige ved siden af enter-tasten, som vi også bruger til gange. Så nu har vi altså differentieret den. Så skal vi have sat den differentierede funktion lige med 0. Og vi kan jo prøve at kopiere den ned her. Og så siger vi lige med 0. Det gør vi for, at vi skal finde de steder, hvor der er vandret tangent. Der kan jo være ekstreme. Og nu har vi en ligning, så prøver vi at se, om vi kan løse ligningen ved hjælp af Mabel. Det kunne Mabel godt, når den giver lidt sådan nogle specielle svar her. Så kan man gøre det på flere måder, men jeg vil anbefale, at I bruger den her, der hedder numerically solve i stedet for. Så skulle der gerne komme nogle lidt tydeligere svar af nogle kommatal. Og vi kan have tre svar. Der er 0. De er adskilt af sådan et rigtigt komma her. Så er der 0,15. Og så er der 6,598. Så det er de tre steder, hvor der er vandret tangent. Så det betyder altså, at vi har tre steder, hvor der kan være en vandret tangent. Nu skal vi så have lavet en fortegnsvariation for f mærke af x, og der tænker jeg, at vi lige vil indsætte en tabel. Og vi skal have tre rækker, og så skal vi jo have de tre nulpunkter sat ind, og så skal vi også have sat et punkt ind inden nulpunktet, imellem nulpunkterne, og så efter det sidste nulpunkt. Så det vil sige, at der skal faktisk være 8 kolonner. Så det prøver vi lige at sætte ind. Så herude, der har vi først x-værdien øverst. Så har vi f mærke af x her. Og så har vi til sidst f af x. Hvordan kommer funktionen til at opføre sig? Nulpunkterne skal vi have sat ind, så der har vi 0, det var det ene nulpunkt. Her har vi 0,15, og der skal være et hul imellem her. 0,15, og så har vi det sidste nulpunkt heroppe fra, det er så 6,60, skriver jeg. Vi runder lige ordentligt op. 6,60. Sådan. Så det vil sige, nu kan vi finde en x-værdi inden 0, mellem 0 og 0,15, mellem 0,15 og 6,6 og over 6,6. Og der vælger vi simpelthen bare nogle tilfældige værdier. Så her der vælger jeg minus 1, og her vælger jeg 0,1, ligger mellem 0 og 0,15, og et tal mellem 0,15 og 6,6, det kunne være 3, større end 6, vi prøver 7. Det er ligegyldigt hvilke værdier I vælger, de skal bare ligge imellem eller under, afhængig af hvor vi er. Og nu kan vi så indsætte her i f mærke af x, og i det vi har defineret den heroppe, hvis jeg så skriver f mærke af minus 1, så kan Mabel regne det ud for os. Så det vil sige, at det vi gør nu, det svarer egentlig til, at vi sætter minus 1 ind i den differentierede funktion her på x's plads. Så det vil sige, at vi siger f mærke af minus 1, og så får vi hjælp til at regne ud. 35 plus 35, det er jo det vigtige her, ikke også? Det er fortegnet. Så det vil sige, at vi kan sige, at den her funktion, den er voksende i det her interval, fordi at hældning på tangenten f mærke er positiv. Så jeg kunne vise det med en pil. Sådan der. Så ved jeg, at 0 her, det er jo et nulpunkt for f mærke, det er lige regnet ud heroppe. Så der ved jeg, at der er f mærke af x lige med 0.
Det betyder altså, at der er vandret tangent. Når hældningen er 0, så er tangenten vandret. Så går jeg over til 0,1. Den sætter jeg også ind i f-mærke af x, og f-mærke er 0,1. Det giver minus 0,134, og det er altså et negativt tal. Det betyder, at hældning på tangenten er negativ, det betyder, at grafen er aftagende. Så jeg kan lave en pil, der går nedad her. Så kommer jeg ind til det næste. Igen, der ved jeg, at 0,15 er et nulpunkt. Og lad være med at sætte 0,15 ind her i den differentierede funktion, fordi at så vil det ikke give lige præcis 0. Det vil det gøre, hvis I sætter det her tal ind, men med uendelig mange decimaler. Så lad være med at sætte det ind. I ved, at det giver 0, fordi det er et nulpunkt, ikke også? Så vi kan bare skrive 0. Når hældningen er 0, og f-mærke er 0, så ved vi, at der er vandret tangent. Så vi sætter en vandret pil. Så kommer vi herover til den næste, 3. Og der skal vi altså bruge f-mærke af 3. Og formelt til at regne ud. 123, den er positiv, så det vil sige, at funktionen er voksende. Så vi prøver at lave en voksende pil her. Igen, her ved vi, at f-mærke er 0. Det var en løsning på vores ligning, så det betyder, at vi har en vandret tangent her. Okay, og det sidste interval, vi skal finde, det er jo, når x er større end 6,6. Der har vi så valgt 7, så vi tager f-mærke af 7. Det giver så minus 77, det betyder, at funktionen er aftagende. Sådan der. Så hvis jeg nu kigger på pilene her, så ved jeg, at funktionen den er først voksende, så den vandret, aftagende, vandret, voksende, vandret og aftagende. Så det vil sige, at det her, det må jo være et maksimum. Den går fra at være voksende til aftagende. Det her, det må være et minimum. Den går fra at være aftagende til at være voksende. Og igen, det her, det må være et maksimum, fordi den går fra at være voksende til at være aftagende. Så ud fra det her, så kan jeg altså opskrive mine monotoniforhold. Og det første interval, jamen det går jo fra minus uendelig og så hen til det første nulpunkt, som er 0. Og der er funktionen jo voksende, så jeg kan skrive, at f er voksende, når x, skal vi lige finde det her, tilhører, det ligger heroppe under common symbols. F er voksende, når x tilhører, og det er jo så fra minus uendeligt, det der vi starter på x-aksen. Så bruger vi et semikolon, fordi det er et interval. Og så er det hen til det første nulpunkt. Det er her hen til, hvor den bliver vandret, ikke også? Der vokser den til, så det er hen til 0. Og der lukker vi jo altid klammen, når der er sådan det inde midt på grafen. Sådan der. Så i det her interval er den voksne. Hvis jeg så kigger, så er der faktisk et interval mere, hvor den er voksne. Det er jo herhenne. Og det er jo så mellem 0,15 og 6,6. I det her interval mellem de her to nulpunkter, der er den voksne. Så det vil sige, at hvis jeg nu laver det, og det er jo inde midt på grafen, ikke også? Så der kan jeg godt lave lukkede klammer i begge to. Fra 0,15 til 6,6. Så nu har jeg de to intervaller, hvor funktionen er voksne. Så kan jeg se, at der er også to intervaller, hvor den er aftagende. Så det skriver jeg lige nedenunder. F er aftagende. Og x, skal vi lige finde tilhører her igen. Når x tilhører. Og der kan vi se, at det første interval, jamen det er jo her. Det er jo så mellem 0 og 0,15, mellem de her to nulpunkter. Så det vil sige mellem 0. Vi bruger et semikolon og 0,15. Der er funktionen aftagende. Og så har vi jo et interval mere. Og det er jo så her til sidst efter 6,6. Så det vil sige, at det sidste nulpunkt det er 6,6. Så fra 6,6 og til uendeligt, der er den aftagende, det kan vi se her. Så det skriver vi. Lukket klamme 6,6.
til og med, eller til uendeligt, og der har vi åben klamme ved uendeligt også. Så det vil sige, at nu har vi fundet monotoniforholdene, så skal vi finde ekstrema. Og der skal vi jo kigge, der snakker vi om før, hvis vi kigger her, jamen det her det er et maksimum, det her det er et minimum, og det her det er et maksimum. Fordi fortegnene de skifter ikke også. Det gør de hver gang fra plus til minus, fra minus til plus, og igen fra plus til minus. Så er der et ekstrema, når fortegnet skifter. Det vi så skal kigge på, det er, at der er et maksimum her, et minimum her, og et maksimum her. Så vi kan se, at funktionen den kommer ned fra minus uendeligt, og den slutter også i minus uendeligt på y-aksen. Så det vil sige, at der vil ikke være noget globalt minimum. Så det vil sige, at det her minimum her, det vil kun være lokalt. Så det kan vi jo skrive til at starte med, at der er lokalt minimum. Og der skal vi jo så have fundet punktet, hvor der er lokalt minimum. Og det er jo den her x-værdi i 0,15. Vi skal også finde y-værdien, ikke også? Så det vil sige, at vi skal sådan set lige have beregnet vores x-værdi først. Så det vil sige, eller vores y-værdi, undskyld. Så det vil sige, at vi sætter vores x-værdi, for at finde y-værdien, så sætter vi x-værdien ind i den oprindelige funktion. Ikke den differentierede vel, så vil vi jo få 0. Hvis vi skal finde y-værdien, så skal vi sætte x-værdien ind i den oprindelige funktion, det vil sige den her oppe. Så vi siger ikke f-mærke nu, vi siger bare f af 0,15 og får Mabel til at regne det ud. Så det vil sige, at vi kan sige her, at der er lokalt minimum i, det er jo så et punkt, det er vigtigt. Det er jo så i 0,15, som er x-værdien, og så 4,98, som er y-værdien. Okay? Så skal vi have fundet ud af, det vi kan se, det er, at vi ved, at funktionen den kommer ned fra minus uendeligt, og den slutter også ned i minus uendeligt. Så et af de to maksimum, som vi har her, det vil være et globalt maksimum, og det andet vil så være et lokalt. Så vi skal lige finde ud af, hvad for en, der har den højeste y-værdi. Så vi indsætter 0 i den oprindelige funktion, og 6,6 i den oprindelige funktion, for at finde y-værdien. Så det prøver vi lige. F af 0, det giver 5. Så kan vi f af 6,6, 607 giver. Så det vi kan se, det er den højeste y-værdi. Det er jo så den, der ligger herovre ved det her ekstremum. Så det her, det vil være et globalt maksimum, og det her, det vil så kun være et lokalt maksimum, også, fordi den går kun op til 5. Så det jeg kan skrive her nedenunder, det er jo så, der er lokalt maksimum i 0,5, fordi det var det her punkt, x-værdien er 0, y-værdien er 5, og til sidst, der er globalt maksimum i, og det er jo så punktet, der ligger her, 6,6 eller 6,60, det kan jeg skrive, og y-værdien er 607,87. Så nu har jeg sådan set svaret på opgaven. Monotoniforholdene de står her, og jeg har angivet ekstrema her. Der var et enkelt lokalt minimum, der var et lokalt maksimum, og så var der også et globalt maksimum. Hygge jer med det.